Programmet præsenteres af Oddset. Først og fremmest kæmpe stort tillykke med de her 3 point. For tredje gang den her uge kan I trække sejret ud af et opgør for Falke Superligaen. Hvordan oplever du den kamp her i dag? Nej, men igen så kommer vi ud og spiller fantastisk i starten af kampen. Og det er en super præstation af spillerne at bringe så meget energi. Vi tør at spille forbi Viborg. Vi ligger rigtig godt, holder dem fra farligheder først her, og så scorer vi et fantastisk mål. Og så slår vi fuldstændig over igen. Det er klart, der er udsolgt derinde, og der er mange af spillerne, som ikke har mere i tanken. Så det bliver få af de muligheder, vi har for at stikke kniven i Viborg i anden halvleg. Men vi formår at rydde stormen af på fantastisk måde. Det virker som om, at der er nogle marginaler, der er tippet i jeres retning de sidste par kampe her. Hvad er det, der pludselig lykkes for jer? Jamen, jeg tror bare, det handler om, at vi har ikke haft ondt af os selv, efter vi tabte de 3 kampe. Spillerne har holdt fokus og bare blevet ved med at gøre det, der skal til. Så det er vi rigtig glade for. Og rent defensivt, der har I jo lukket fuldstændig af scoringsmæssigt de sidste 3 kampe. Hvad er det, som I gør rigtigt i den anden? Jamen, vi har jo selvfølgelig et godt kollektivt forsvarsspil, og så har vi nogle dygtige individuelle spillere rent defensivt. Alle vores spillere er med i vores forsvarsspil, og det gør de rigtig, rigtig godt. Og så er det klart, at med de 3-4 stopper, der nu har spillet de her kampe her, for vi sætter også Nordermind til sidst, plus vores målmand, som har vist sig at være Superligaens bedste, så har vi stået godt imod. Programmet blev præsenteret af Oddset.